Ida. Jamen, vi kan spise kage. Det kan vi. Vi kan bare kage. Det kan vi også. Men vi kan lave noget andet. Ja, vi kan jo da lave gymnastik, pige. Og når jeg kigger den anden vej, når jeg cykler forbi, på den blå cykelsti, ser hun lige forbi, og det gør hun body.